Boys and girls og alle jer derimellem. Nej, det er ikke min intro. Vi laver lige alle introer, vi kan. Hej alle sammen. Det var Nicky Topgaard. Hej alle sammen. Så er der Signe Krav. Hey. Hej alle sammen og velkommen til den video her. Er det Guldborg? Nej. Nå, og skal lige. Hvad så alle sammen? I dag der skal vi... Hej alle sammen, velkommen tilbage til vores kanal og den her video. Og det er Jasmin og Mika. Ja. Hvad så alle sammen, velkommen tilbage til den her video. Det var nej mønster. Yeah. Hvad så squad, velkommen. Hvad så alle sammen, velkommen tilbage til den her video. I dag der skal jeg lave sådan en daily vlog, hvor vi egentlig bare skal ud og drikke noget kaffe med nogle af mine venner. Det er Natasha, vel? Yeah. Oh, okay. Kan vi sige, det var det så? Stop nu. Nu er vi ligesom i gang, ikke? Og ja, vi har stadigvæk Muni. Ja, der er mange, der har spurgt, om vi stadig har Melvin. Hvor fanden han er henne? Han er bare fordi, blevet syg hoved. Han har lidt angst, ligesom mor. Ikke? Ja, så han gemmer sig simpelthen for kameraet. Ja, han bliver lidt shy, når der kommer kamera på. Velkommen tilbage. I dag der skal vi lave en video, hvor vi Ej, det var næsten! Det var ikke god! Jo, jeg var helt stolt. Sådan, what the fuck, man tog det lige til den der. Ja. I dag skal vi løbe på en gåde! I dag der skal vi dykke ned i Camilla og min paratviden. Vi har hver især forberedt 3 gåder, som vi skal forsøge at løse. Sjovt nok, så har hverken Camilla eller jeg fortalt hinanden, at vi har gåder. Vi skal forsøge at løse de her gåder på kortest tid. Og jer derude har mulighed for at være med, selvfølgelig. Så vi skal egentlig bare se, hvem der er klog. Hvem fungerer bedst under pres? Ja. En lille side note er, at jeg simpelthen er begyndt at sælge ud af mit tøj, så hvis I godt kunne tænke jer at købe noget af mit tøj, så er der altså både link til min tights og trendsets nede i beskrivelsen. Og inden vi starter, så går jeg altså lige ned og gør den røde knap grå og subscribe til vores kanal. Vi har en lille drøm om at ramme de 50.000 inden 2024, og der er lange sigter, men vi kan jo starte med at sige 40, ikke? Og der er vi tæt på. Lad os komme ind til den her fucking video, I alle sammen har ventet på. Nu gør vi det. Okay, er du klar? Ja. Mm-hmm. Godt. Så jeg har gjort det her stykke papir klar. Der er simpelthen bare firkant med 9 prikker. Det du skal gøre, det er, at du skal lave 2 firkanter inden i den her firkant, for at separere de her, så der er en streg, du ved, mellem alle. Vi har aftalt, at vi har maks 5 minutter til at løse de her gåder, fordi ellers vil det tage alt for lang tid. Så der er også lidt tidspres på, og det kommer helt sikkert også til at få os til at svede lidt mere. Men ja, bare start tiden. Jeg forstår ingenting, og vi har seriøst lige prøvet at forklare mig det i 10 minutter, og jeg forstår stadig ingenting. Og jeg ved, når det bliver tegnet, så forstår jeg det sikkert, men lige nu der falder jeg ikke noget. Så lige nu der får jeg bare lyst til at tegne en firkant her og en firkant her, altså. Jamen det er jo nemt jo. Okay. Okay, det er nemt jo. Jeg gør sådan her. Nej, det er så forkert. Nej, der er jo 2 firkanter inde i den der, og... De der dotter er sgu da stadig ikke separeret fra hinanden. Jeg forstår ikke den her gud. Jeg tegner en firkant. Så. Så er alle inde i hver deres boks. Og separeret fra hinanden. Jeg havde aldrig nogensinde kunne finde ud af den her. Men så er det jo bare dig, der er dum jo. Det er jo ikke mig, der er dum. Nå, det lykkedes ikke. Fuldstændig vanvittigt godt, du disker op med det. Nej. Vi skal i hvert fald bruge nogle tandstikker, som man jo normalt bruger, hvis man har noget mellem tænderne. Vi har aldrig haft tandstikker op til nu. Det er sådan lidt underligt. Jeg meget tæt på altså kamera. Vi skal i hvert fald bruge tandstikker og en mønt. Vi starter med at lave et lille hus. Nå. Vi lægger mønten ved siden af det her hus. Lige der. Nu har du maksimalt 3 moves. Du må flytte på 3 af de her tandstikker, og så skal mønten være inde i huset. Okay. Den er begyndt. Skide godt. Du går bare i gang. Jeg ved det fandme ikke. Der er gået snart et minut. Hold nu kæft. Jo, du er inde på noget af det rigtige. Der er gået 2 minutter. Ja. Okay, du kunne godt. What the fuck? Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Sådan. Wow. Det tog dig 2 minutter og 30 sekunder. Ja. Imponerende. Jo, tak. Hold kæft, det var du god til. Ja, det havde du ikke lige regnet med. Nej, det havde jeg ikke lige regnet med. Hold kæft, det var irriterende der. Jeg var sikker på, at du ikke havde det. Det var måske lidt for nemt, det ved jeg ikke. Er du klar til din? Ja. Okay. Hvad har du til mig? Det er jo sugerør. Ja, du kan godt se, at der står 1, 2, 3, 4. Ja. Du kan kun rykke på 1, så skal den hedde 4, 3, 2, 1. Så jeg skal bare bytte op på rækkefølgen ved kun at rykke ved 1? Ja. Okay, den er god den her. Jeg må kun rykke på 1. Mm-hmm. Så jeg skal bytte om på alle. Ja, men du må kun rykke på 1. Satans. Godt. Det er jo sådan noget logik, og der er jeg ikke skide god. Nej. Fuck. Den der tid der nederen, det er irriterende, der skal køre. Jeg må kun rykke på 1. What the fuck, mand? Nok noget med den her. Nej, jeg har brugt 1 minut. Ja, det er godt du. Fucking lort, mand. Hvad? Det er fysisk umuligt, jo. Det kan jeg så fortælle dig, det ikke er. Jeg kun må rykke på 1. 2,5 minutter gået nu, skal
Jamen, jeg kommer ikke til at løse den. Den må kun rykke på en. Den her kan man heller ikke. Nej, den her giver heller ikke mening. Hov, jeg rykkede på den her. Jeg rykkede lige på den. De 5 minutter er gået. Du fandt ikke stort. En skid. Skal okay. jeg vise dig det? Ja, så vis mig. Du havde virkelig fat i noget af det rigtige. Du tog den her, og så puffede du den her ud. Mm. Du skulle bare have taget den her, og proppet den her hen. Jamen, det kan du ikke sige nu, når jeg er til at starte med, altså... Du fik det til at virke meget lettere, end det var. Det der, det er helt væk. Det var du fandme dårligt til. Ja, selvfølgelig er dårligt til, når du laver dine egne regler. Godt, den næste, den forventer jeg også lidt, du kan. Nu når du har vist, der er været så skarp. Så jeg skal bruge nogle blyanter. Nej, der var blyanter. Godt, til den næste lille gåde, der skal vi bruge nogle blyanter. Shit, mand, jeg ved ikke, om I kan huske dem her. Det var dem, jeg skrev med i skolen. Ja. Vores kommende børn kommer ikke til at vide, hvad fuck det her er. Nej. Er der egentlig nogensinde nogen, der har brugt en helt blyant? Er det ikke bare sådan noget, man smider noget væk? Måden, det kommer til at foregå på, er, at jeg gør sådan her. Du skal ved hjælp af at flytte på en blyant, danne en ny firkant. Tiden starter nu. Der er no mercy. Bum. Du skal have dannet en firkant, og du må kun flytte på en blyant. Nej, det var ikke rigtigt. Det er jo lige noget F. Som i failed, som i den klarer du ikke den her. Var det forkert? Nej, var det forkert. Det ligger helt som de gjorde før, men så sådan her. Det er bedst. Det er helt klart, hvad er nemmest for dig, og så visualisere det op i hovedet. Så har jeg dømme en firkant. Det har du sgu da også. Fuck dig, mand. Er det rigtigt? Ja. Men du rykkede på alt for mange blyanter, så den har du selvfølgelig fejlet. Nej, jeg har sgu da ikke. Fuck you. Fuck, du er dårlig til det her. Fuck, jeg er god til det her. Jeg kan tænke ud af boksen. Det kan du ikke. Det er bare mærkeligt, fordi jeg er vant til at være ham den kloge i forholdet, så det er sådan lidt uvant for mig, at det lige pludselig er dig, der sidder i den situation, at du sådan brillerer med din klogskab, fordi du er ikke så klog. Jeg er nemlig rigtig. Er du klar til den næste gåde? Du ved jo godt lidt, hvad den handler om. Spørgsmålet er, om jeg er klar. Ja. Det er det helt store spørgsmål. Har jeg været klar, da jeg stod op i dag op i min hjerne? Det har du i hvert fald ikke. Er jeg et klart menneske? Nej. Nej. Skal vi gå over til håndvasken? Fuck dig. Kom. Så vi står oppe i håndvasken. Er det blindfoldet? Nej, ikke helt. Fucking lukter. Tager du den sådan her, og du må ikke give slip. For nu af må jeg ikke give slip. Nej. Men Så skal du få den ud derfra. Du må ikke slukke vandet. Så du skal bare få den ud derfra. Hold kæft, det spilder vand. Godt. Du siger til mig, at jeg skal have den her ud. Og hvad? Og jeg må ikke... Den må ikke blive våd, og du må ikke røre ved den der. Din arme må heller ikke blive våd. Fuck dig, jeg har skyld til at sige, at jeg tager sgu da bare min arme ud. Nej. Nej, nu giver du slip. Nej! Jamen, det er bare kattene. Kan du lige tage dem? Hvad er det? Skat! Nej. Det lykkedes kraftedme. Skat, det lykkedes kraftedme. Skat, hold op og gør det igen. Ja, jeg gjorde jeg det. Så det ikke. Nej, men det er jo ikke min fejl, du ikke så det. Ja, værsgo. Det er jo ikke min fejl, du ikke så det. Du kan ikke snyde. Det gjorde jeg sgu da heller ikke. Vis mig lige, hvordan du gjorde. Ja, jeg sagde, der er katten af det over, så gjorde jeg det. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg gjorde Nej, det. Jeg gjorde det bare. Det er godt. Vand er jo en illusion. Nej. Jo, fordi hvis du er under vandet, så er du ikke våd. Fuck, du nyder det her, du gør. Fuck, hvor du nyder det. Nej! Skat! Ah. Du gav slip! Det gjorde jeg ikke! Jo! Kik, jeg giver ikke slip! Kik, jeg giver ikke slip! Har jeg givet slip? Nej. Jeg har ikke givet slip. Det har jeg ikke. Det er ikke helt sådan der, men det er... Ja. Nej. Stop! Stop it! Stop! Skat! Du godtager den helt. Halt. Nej. Halt. Nej. Halt. Det er sådan noget, jeg elsker dig halt. Jeg elsker dig kun nogle gange. Det er det, du siger til mig nu, det er, at du elsker mig kun nogle gange. Det er det, du står og siger nu. Skal jeg lige gøre det? Så vis mig, hvordan man gør. Ja. Så man skal have den op sådan her, ikke? Det var også det, jeg gjorde. Okay, det var også det, jeg gjorde. Hvis det er det rigtige, så kan du også godt godtage min. Nej, fordi du gav mere slip. Vær nu bare lige det større menneske, nej, og så godtage min. Nej, det gider jeg faktisk ikke. Gider du får et halvt point. Nej, jeg skal have et helt point. Nej, fordi du var selv et halvt point lige der. Nej, det var ikke et halvt point. Det var løsningen. Nu er det min tur til at udfordre dig for sidste gang. Ja. Den her kan du ikke. Altså, det kan du ikke. Til min tredje og sidste gåde til dig, så skal vi en tur i skole. Ja. Så det vi gør her, det er, at vi starter med at skrive et A som i Abdi. Et B som i Blablabla. Og du sagde, at jeg var naboens far. Et C som i citron. Med noget vanilje i, vil jeg sige. Et D som i dillotiden. Og nu kommer problemet så, fordi nu mangler vi jo et bogstav. Og du ved jo godt, hvad der kommer efter det bogstav. Mm-hmm. Ja. Men du må ikke skrive D-F. Der mangler et E.
Men du må ikke skrive et E. Men du skal stadig fuldende den her, så det giver mening. Jeg må ikke skrive et E. Men jeg må vel godt skrive et F. Fordi så skriver jeg jo ikke... A, B, C, D, F. Jamen, så skriver... Jeg må godt skrive et F her, fordi så skriver jeg jo ikke et E. A, B, C, D, F. Giver det mening? Men så vil jeg gøre sådan her. Skrive et F. Lad være med at røre mig. Altså, jeg har bare skrevet F. Jeg har jo ikke skrevet E, men det, der står E jo. Du har jo selv set den. Nej, jeg sværger, jeg har ikke set den. Du er typen, der har set den. Nej, det mener jeg. Jeg sværger på alt. Jeg sværger på min mors liv. Jeg sværger på dit liv. Jeg har ikke set den. Nå, så fandt vi i hvert fald ud af, hvem der var klogest, og hvem der også er den dårligste taber. Jeg er ikke en dårlig taber. Du fik et halvt point. Engang et helt. Du fik et halvt. Det er bedre end 0. Det er flot. Skal vi ikke lige give Tobias en kæmpe hånd, fordi han har været så klog? Jeg sagde den også. Jeg gjorde den alt for nem for dig, den her. Alle ved, at man bare skal skrive et F, jo. Så. Men det er fordi, jeg ved, hvor klog du er normalt, så jeg har fundet nogen, der cirka svarer til den IQ, jeg ved, du besidder. Og derfor har jeg fundet nogen, der er lidt nemmere, og det er dejligt, du kan finde ud af dem, fordi nu ved vi også, at der er også noget, du kan finde ud af. Og problemet med mig og dig, det er jo, at jeg har jo altid vidst, hvad jeg har kunne finde ud af, men du har jo altid sagt til mig, altid kendt hinanden, at du har aldrig fundet noget, du var god til. Og det er ligesom, det er sådan noget, der sådan plager dig og sådan irriterer dig, så nu har jeg endelig skal fundet noget, du er god. Så lukker vi røven, ikke også? Så tror jeg bare, vi siger tak, fordi I så med. Husk at subscribe. Husk at behandle jeres kæreste ligesom godt, som jeg behandler min. Og lad være med at være dårlige tabere, fordi det klæder jeg ikke. Husk at købe mit tøj. Link ned i beskrivelsen. Det vil være super dejligt, hvis I gjorde det. Det var en dejlig kort video. Jeg håber, I nød. Og for helvede, husk lige, der kommer meget, meget snart en ny kæmpestor nyhed fra os. Så vil jeg gerne lige sige, at jeg er lidt toxic i videoen overfor Camilla. Det er bare ren kærlighed. Jeg elsker hende, og vi elsker hinanden, og det er bare for sjovt. Det hele er bare for sjovt. Men hvad så, når du slukker kameraet lige om lidt, og du bliver mega sur? Det er dig, der slår mig. Det er dig, der slår mig. Jeg har ikke jeg sagt, har aldrig rørt. Jeg har aldrig sagt, at du skulle slå mig. Jeg siger, hvor du bliver gørt ind på værelset, så det er din... Der er forskel på psykisk vold og fysisk vold. Men hvorfor sidder du så og siger til kameraet? Nej, det er rigtigt. Og hvorfor siger du, at der er en stor nyhed, når det, altså, det er en mega sørgelig nyhed, det er jo, at vi slår op? Altså. Vi kan ikke ende videoen sådan her. Det er mærkeligt. Der sidder mange børn derude, der tror, vi laver, altså, er seriøst lige nu. Og det er et problem. Vi mener det selvfølgelig ikke. Og alt vi laver, er det pisse. Det er jo værd. Tak fordi I har set med. Vi ses til en forhåbentlig grineren video i næste uge. I er fucking dejlige og alt det her. Vi ses, ikke også? Hej. Okay.